Hvad har du af hobby? Og den hobby, du har, kan du ikke smide en kommentar på det nede i kommentarfeltet? På forhånd, tak. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbas min kanal. Velkommen til. Yeah. Har du så godt? Har du det godt? Har du det godt? Er det sådan der? Tror du det er sådan der? Nej, det er ikke sådan der. Det der, det bliver ikke et godt resultat. Gør det? Det ved jeg sgu ikke. Lad os prøve. Det er en pæn vej, den forkerte vej. Her. Sådan der. Hej på dig. Velkommen til den danske Brumbas min kanal. Ja, lige præcis. Det er fredag for mig og mandag for dig. Jeg glemte at sige god weekend, og det her åbenbart, den er jeg ikke lige helt spurgt ind på endnu. Det tog mig altså også lang tid, før jeg egentlig kom i tanke om, det kunne egentlig godt være, at jeg skulle tage og ønske jer god weekend på jeres torsdag. Altså på min torsdag, må det være. Ja, den er værre noget med det her. Eller også burde man overhovedet ikke sige noget med dage op og ned og alt noget. Men det kan jeg ikke. Så synes jeg sgu, der mangler noget information af en eller anden. Så det kan jeg ikke. Men ellers har jeg det godt og sådan noget. Godmorgen, velkommen til. Jeg har to børn. Faktisk i hver sin ende, der har meldt pas, pause. Den ene, han holder tidlig weekend, fordi han skal til tandbisseren. Og den anden, han holder tidlig weekend, fordi han skal have forlænget weekend med familien. Fordi de skal i Legoland. Jamen, hvad er det for noget? Jamen, helt ærligt, Legoland. Og så midt på uge. Okay, midt på ugen, det er det måske ikke. Men, hej Brian, min søn holder fri i morgen. Vi tager i Legoland i stedet. God weekend, og lige om lidt. Så det siger sig, at den i den ene ende, det er sidste barn, jeg skal samle op, og det første barn, jeg skal samle op, kommer ikke i dag. Så i princippet, så er jeg faktisk i delvis god tid. Det må jeg sige. Så jeg tænker bare, at vi starter skibet op og tuller stille og roligt, og så tager vi den derfra. Behøves jo heller ikke altid at stresse ud over stæberen, for det sparer man ikke brændstof på. Og så tænker jeg, at det er mandag, fordi jeg har tanket i går. Kommer ikke til at tanke i dag. Kommer først til at tanke på mandag igen. Så derfor så tænker jeg lidt, at det vil være en god idé, at det er der, vi nulstiller. At vi nulstiller mandag, når jeg tanker, hvis jeg kan huske det. Og det kan jeg altså, det kan jeg muligvis ikke. Altså den mulighed, den skal vi lige huske, den kan godt forelægge, fordi det er ikke altid, at Brian han lige husker det. Det gør han ikke. Nej. Jeg vil bare sige godmorgen. Håber du har haft en god weekend. Ja, håber du har haft en god weekend. Håber du har fået brugt din weekend på det, du gerne ville og skulle. Og havde planer om og alt sådan noget. Og hvis ikke, så må du gøre det om næste weekend. Eller på et andet tidspunkt, når du er fri igen. For mit vedkommende, så skal jeg tilbringe søndag med at streame. Og jeg skal stikke hovederne sammen med Rune. A.K.A. Ginger H. Spider-troplederen. Han snakker om, der er en trold hernede, som en 17-årig autist har lavet. Og der har jeg lidt, hold da, nå, okay. Så tager vi sgu lige ud og kigger på den, mig og ham. Og får en lille video ud af det. Det er da i hvert fald hensigten og planen. Og så er der cykelløb i den her weekend, ja. Apropos cykelløb, så er der lige sådan en cyklist foran mig. Fuldstændig cyklist-agtig der med cyklist der. Cyklist. Ja, der var han. Faktisk lidt imponerende, at jeg kunne se det på den lille skærm. Jeg skulle have haft mere skrigende tøj på, så kunne man være mere sikker på at se. Nu kommer solen og generer os. Det bliver godt. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig god dag til jer alle sammen, og håber, vi får noget godt ud af en. Jeg ved, der er pensionister, der skal køres. Jeg ved ikke, hvad der er efter pensionisterne. Der har vi åbenbart ikke fået noget fast endnu, eller fået noget lagt ind eller noget. Det er lidt til tilfældighederne, tror jeg. Jeg følger stadigvæk med i taxa. Jeg synes, den er mega spændende. Jeg synes, det er en god serie. Jeg synes bare ikke rigtigt, man kan sammenligne mig med taxa, fordi jeg kører bus. En taxaperson kan ikke køre en bus. Det kan bare, ikke? Og det skal vi lige have helt på det rene. Fordi taxakort giver dig ikke buskørekort. Det gør det ikke. Der har du et taxakort. Taxabevilling, taxa et eller andet. Plus at de træner meget mere efter kort og sådan noget. Der er noget med, at de skal kunne kigge på et kort én gang, og så skal de sådan have en god idé om, hvor du skal hen af, eller hvordan de kører dig derhen. Jeg vil bare sige, at taxa er en fed film, eller serie. Nu fandt jeg så ud af, at der var nogle andre ting inde på DR1-appen, som jeg også godt kunne tænke mig at stikke snuden i og tage gensyn med og noget. Fordi der er noget, der hedder Gæt og Grimasser. Det var noget, jeg var klistret til skærmen sammen med resten af familien, dengang det var knægt. Det kan godt være, det er gammel skidt for jer andre. Især de meget, meget unge, der ser her på kanalen. Men dem, der er sådan lidt op i alderen med mig selv, kan måske huske det. Synes måske egentlig også selv, det var meget lige.
så gudjøme om Danmarks bedste, undskyld, min. Det her, det er min. Hvad fanden hedder det? Det er min tanke omkring det her. Ikke også? Husk lige det. Det er min tanke omkring det her. Og min tanke, den lyder så på, at det er Danmarks bedste serie. Og Danmarks bedste serie, den hedder Rejseholdet. Og Rejseholdet troede jeg faktisk var lavet af TV2. Så derfor så tænkte jeg, at den kan jeg ikke se herinde på DR1. Så i går, som bare for sjov skyld narstreger, så sad jeg lige og rullede ned af den der gense, eller gensyn, eller hvad filen er, den hedder. Og der var den sgu. Der var den kraftedme dog. Jeg var så... Det var lige før, jeg havde lyst til at springe fra taxa, for at gå i gang med den anden. Rejseholdet er kraftedme derinde, mand. Det er sgu en fed serie. Så kan du sige, hvad du vil. Men det er fandme en fed serie. Jeg vil sige god morgen til alle sammen, og så vil jeg parkere lige her og vente på min næste skolebarn. Hvad fanden er det for noget jøl og pang? Ej, der så han noget. Okay, der så han mig. Det var godt. Jeg var lige ved at blive bange for, at han bare overhovedet ikke gav det. Det er slut nu! Tag alle maskene med. Hvad sker der for det køretøj der, mand? Er det polakski på snelski? Ja, det tror jeg sgu nok ski. Den trænger godt nok til et alvorligt filter, den der bøs. Og et alvorligt dæktrykstjek. Jeg har sat mine skolebørn af på vej ud efter min pension i Stairs. Så skal de sgu lige hentes, du. Så skal de køres til den anden ende af landet. Når diesel kommer ud blå af dit udstødningsrør, så er det fordi, at den ikke bliver forbrændt rigtigt. Og så er der noget galt i motoren. Og så stinker det helt vildt forfærdeligt at køre bagved. Så ved I det. Håber, jeg bliver klogere af det. Jeg har været helt nede på 8,3. Der er ikke en vind i dag. Så det er sådan rimelig cool faktisk. Jeg drejer, jeg blinker, og jeg drejer, og jeg blinker. Kan du ikke se en skid, mand? Nej, du skal sidde og glo i din mobiltelefon, din tosk. Kraftig helvede, mand. Altså, jeg sidder og kigger i mit kamera i det mindste. Sådan er det, kigger i mit kamera. Alle de tidspunkter, hvor kameraet ikke er tændt, der er masser af ting, hvor jeg bare sidder og tænker. Og så kommer der kunder i køretøjet. Så kan man ikke sidde og optage og tænke og lige trykke på play og optage sådan noget. Så sidder man der og tænker, nej, det var sat. Men jeg var ude at flyve med en drone i går. Det synes jeg faktisk var rigtig fedt. Det var fedt at lige få det gjort igen, fordi jeg kunne godt mærke, at der var jeg med godt nok lige nogle ting og sager, jeg havde glemt. Og så kunne jeg så også ud fra det konstatere, at det kan godt være, at det er skidesmart med intelligent batteri. Men hold kæft, hvor er det træls med intelligent batteri. Altså, jeg havde to batterier på omkring 50-40%, i stedet for to batterier på 100%. Så jeg kunne lige nå at flyve ud med den, optage lidt, og så tilbage igen. Og så gik jeg helt i panik, fordi jeg lavede den der lange køretur der. Og så kunne den jo godt mærke, at det var langt væk fra hjemzonen. Jeg er ikke lige klar over, hvordan man laver en ny hjemzone, hvis man kan det. Problemet er det, at den siger, efter en vis procent, så har den regnet ud, at nu tror jeg, at jeg kan nå at flyve tilbage, og så stadigvæk er procenter i overskud. Så den begynder at sige, om 10 sekunder flyver jeg tilbage til hjemzonen. Nej, det skal ikke. Og så gik jeg helt i panik og fik trykket på en masse, og lige så gik jeg ud af flyveskærmen på min telefon. Så jeg kunne ikke se en ski. Jeg kunne ikke se, om til drone var ved at gøre. Jeg kunne ikke se, om den bare fløj den vej der i top speed. Fuck, hvor var det træls, mand. Så, så i ren panikhandling, så står jeg der. Så er der sådan en Arla lastbilchauffør, der er helt vildt flink og holder ind. Og så siger han, hvad er der noget galt? Og så må jeg så tilføje, nej, der er ikke noget galt. Tusind tak for det. Det var virkelig flink af ham at gøre det. Altså lige at holde ind, det behøves han jo ikke. Der er ingen, der siger, at han skulle have gjort. Eller... Men af ren høflighed, så satte han farten ned. Vinduet ned og spurgte, er du okay, er der noget galt? Der var ingenting galt. Jeg var så fin. Jeg gad ikke til at forklare mig om dronen og alt sådan noget. Okay, siger han så. Så kørte han videre. Så det var en flink Arla-fører. Det må jeg sgu sige. Og så tænker jeg, okay, nu trækker jeg lige vejret stille og roligt. Så der er ikke noget at stoppe den drone i at flyve den vej der. Og så tænker jeg over handlingen på min telefon. Hvad det er, jeg laver. Hvad det er, jeg står her gang i. I stedet for bare, panik, den vil flyve fræk fra mig. Fuldstændig panik. Fordi jeg vidste jo, at hjemzonen, det var en helvedes vej den vej. Og den vej skulle jeg ikke til at køre med bussen. Jeg skulle ikke til at lige pludselig. Og så kommer der en eller anden bil, og siger krr. Så når jeg... Det kunne jeg lige se for mig. Hvis den lander på vejen, og jeg er langt pokker i vold derfra. Shit! Så der er det altså træls at have batterier med ikke særlig meget procent på. Det vil jeg bare lige sige. Fordi så er den hurtigt tilbage til hjemzonen. Nå, men jeg får så trukken vejret dybt ned i maven og får lige koncentreret mig om at trykke på de rigtige ting på min skærm, så den kommer tilbage. Super! Så kunne jeg se, hvad jeg lavede. Det var lige spændende nok. Så tænkte jeg til mig selv, okay, hvad gør vi? Sådan, bum! Og så kunne jeg se igen, og så blev jeg glad.
Og så kunne jeg få øje på mig selv, og så stod jeg der, yeah! Og så tænkte jeg, okay, ej, jeg skal ikke fuck den her optagelse op, så jeg trykker lige optage og optage. Og så flyver jeg hen, og så lander jeg, og så trækker jeg stikket ud og sådan noget der. Og så er jeg lige kommet i tanke om, gud, har jeg lige lagt den optagelse? Ej, det er bare løgn. Der er ikke noget, ved, jeg har ikke mere batteri på, jeg kan ikke lave den optagelse om. Det er bare ærgerligt. Så kommer jeg hjem, kigger på computeren, kan se, der er en af filerne, maskinen ikke kan læse. Tænker bare, nej, det var ikke den, det var ikke den. Det har bare ikke at være den. Læser filen. Nå, smider den ud, siger, det var bare træls. Tjekker filen før den. Der var jeg bare. En gang imellem så gør jeg nogle dumme ting, og nogle gange så gør jeg nogle dumme ting handlinger, uden at tænke over det. Så, men det var ikke en dum handling, det var en skide god handling. Lige stop den og starte den, sådan så du havde en optagelse. Jeg kunne bare stoppe den og bare sagt, det var det. Men hvis der nu var noget i den sidste del af optagelsen, der kunne blive brugt til noget, så kunne det jo bare være fedt, ikke? 8,3! Yeah! Igen. 8,3. Vi hopper. Vi har en eller anden bil bagved os, der kører helt vildt stærkt. Ja, okay. Så det gjorde du alligevel ikke, når du kørte hen over et humpel, var. Din lille fuck. Åh, 8,2! Ja! Har du befor? Har du befor? 8,2. Det var crazy. Det var bare fordi, vi rullede ned ad den bak der. Haha, det var fedt. Den bak, den registrerede de slet ikke, fordi det var bare sådan nogle... Så gik den anden vej. Jeg har manglet yoghurt og mælk, så det fandt jeg ud af her i morges, da jeg stod og var ved at skulle have noget at spise. Kæft, jeg var træt af. Det er altså ikke fedt, når du lige står og mangler sådan noget. Det er det bare ikke. Ah, 8,3. 8,2, det var alligevel god. Men jeg ved jo godt, nu kører jeg 80, så nu går det ikke særlig lang tid om, at den stiger stille og roligt. Nej, 8,2 igen. Hold nu kæft, man. Det lige før, jeg skal vise jer det, før I tror på det, ikke? Altså, I tror ikke en ski på, hvad jeg siger, vel? Og sådan her. 8,2, man. What the fuck? 8,2, 8,2. Ja, så kan I fandme lade det, man. 8,2, jeg får sig til jer. Digga, digga, bum, bum. Se, og så slipper vi speederen. 3, 2, 1, nu. Og så ruller vi med 80. Og så kan vi gear ned til fjerde gear, cirka her. Så rammer vi byen med 50. Kæft, det er godt gået, Brian. Du kan dit pace, man. Du kan tro, jeg kan mit pace. Jeg har en flagmus, der hjemsøger mig om natten. Ej, det er så ikke helt rigtigt. Men jeg har en flagmus. Hævise. Den flyver rundt udenfor og fanger alle de der myg. Den har fundet ud af, at der er sådan et tasselbord op foran. Og jeg er mega glad for, at den gider at komme og æde for sig af de myg der, for jeg er simpelthen træt af de myg der. Er du sindssygt, den er hurtig, sådan en bitte spirvip der, mand. Og når man tænker på, at den ikke kan se en ski, så kan den altså flyve i rimelig tæt kroge og sådan noget. Og den er overhovedet ikke bange for at komme tæt op i ansigtet på en, fordi den ikke ved, at du er et menneske. Så den kender ikke til faren. Det er sgu lidt sjovt et eller andet sted. Ja, så flytter du dig også. Det er blevet gammel løg. Jeg står på 8,1. Jeg synes, den er så sød, den flagmus der. Hold nu kæft, man. Hvor er den bare sød. Jeg har lyst til at tage den, og så bare... Nå, hvor er du nu der? Og så siger jeg bare... Og så spiser den alt mit blod og sådan noget. Den er bare mega stor og stærk og bliver den første Dracula i verden. Yeah! Misse Dracula. Han var ingen til dig. Jeg kan kun skamsuge det ind. Ja, det kræver sgu lidt, du har et hul, ikke, for du kan få noget ud. Myg. Jeg tænker ikke, myg og insekter, de kræver så meget. Det kan sgu godt være, de kræver nogle tænder. Det ved jeg sgu ikke. Ja, men de er jo kødædende, det er også rigtigt. Så de skal have nogle sygelige spidse tænder, de der små vampires. Jeg vil smut. Jeg er på vej for at hente pensionister. Vi ses senere. Hold jer munden ind til dagen, og ja, find på en anden, der laver i mellemtiden. Jeg synes, jeg faktisk var lidt fed kommentar, jeg kom med i går der. Jeg har fået afleveret mine pensionister. Yeah. Og nu er jeg på vej hjem. Jeg har været nede og kys 8,0 i dag. Det var fandme under lækker. Frustrerende, at der ikke var mere 8,1, 8,0, 8,1 eller andet. Men det var der ikke. Så det var bare træls. Kan du ikke lige prøve at holde fokus på mig? Jeg vil gerne have, at du sætter fokus på mig. Nej, den anden vej. Fokus den anden vej på mig. Sådan der. Ja tak. Sådan der. Det lugter af afsindig godt vejr i dag. Det lugter af vejr, man bliver sådan helt varm indeni af.
Og så vil jeg bare sige, at jeg er på vej hjem over. Skal hjem og have noget at spise og redigere og genere min hund og alt sådan noget. Og vi ligger på 8,4. Og der tror jeg, vi kommer til at ligge resten af dagen. Hvis vi er heldige. Ja, det kunne være fedt, hvis vi kunne det. Der blæser altså ikke ret meget i dag. Lige nu. Lige nu må man nok hellere sige. Det er fedt med ikke blæs. Det kan vi godt lide. Pensionisterne har kørt, og det er så fint. Der var ikke rigtig... Vi sad og snakkede lidt om det her, der hedder... Hvad fanden er det, hedder? Det hedder hobby. Hobby. Hvad de havde af hobby. Der var en, der havde gået til golf. Og så var der tre, der havde fisket. Det var alligevel grov. Så var der en, der slet ingen hobby havde, fordi det havde hun ikke tid til. Det, hun havde sin mand, og hun hjalp ham med hans hobby. Og så var han også en del af hendes hobby. Plus der var børn, og der så var madlavning og sådan noget, husholdning og have. Og... Så hendes hjem og alt det der, det var helt sikkert hendes hobby. Mens nogle af de andre, de steder, tog nogle steder hen og gjorde noget angående hobby. Det synes jeg et eller andet sted, det er fedt nok at have en hobby. Jeg har den her hobby. Den fylder lidt, den fylder mig, den fylder dog ikke så meget som andres. Men, skalle sig alle. Der var en, hun havde gået til, jeg ved ikke om det hedder drejebænk, men hun har drejet skål og alt sådan noget i træ. Hun har prøvet rigtig mange ting faktisk, efter hvad jeg kunne forstå på det hele. Hun har både, hvad fanden var det var? Hun har gået til, der hvor du laver sådan noget ler. Der har hun lavet krus og skål og sådan noget askebæger og den slags, ikke? Og så havde hun også gået til trædrejning, hvor du sådan ligesom kunne lave skåle og ben, og hun har lavet reol, og hun har lavet dobbeltseng, og hun har lavet... Der var faktisk en del ting, hun har lavet, og noget jeg kunne jeg åbenbart lige huske, heldig mig. Og så var der noget med, at hun også havde gået til maleri, og strik og garn, og altså sådan nogle underlige ting, hvor jeg tænkte, eksisterer det virkelig som en hobby? Hold da op, det vidste jeg slet ikke. Fedt, man. Og så sagde hun ikke hendes mand, hun sagde hendes samlever. En samlever undrede sig over, hvorfor hun altid skulle så meget, når han nu ikke skulle noget. Han havde sit arbejde, og så var det det. Og så kom hun i tanke om, gud, nej, han havde også sine blomster. Hold op, hvor han havde så mange blomster. Han havde blomster. Okay. Så han havde blomster åbenbart. Før nok. Og det er jo også en form for hobby. Det kan det i hvert fald være, har jeg lagt mærke til. Jeg vil køre hjem af, og så vil jeg benytte tiden på min hobby. Lige få lavet det her YouTube-video her, vi er i gang i her. Og så skal det ind.
Jeg er på vej op for at hente mine pensionister, og det her fantastiske solskinsvejr, som jeg sad og tænkte på, det bliver bare en smadret god dag i dag. Det bliver helt vildt, mand. Det bliver bare ulideligt varmt. Det bliver alt muligt. Den tydeligvis går sin vej. Den kan jeg ikke være her. Den havde jeg andet at lave. Ja, det kan man bare se. Det var ikke lige det, jeg regnede med. Det var ikke det, jeg havde forventet, der skulle ske i dag. Kan man det? Kan man det? Nej, det kan man ikke. Kan man så sådan der? Nej, det kan man heller ikke. Åh, det kan man måske godt. Åh, det bliver crazy, det der. Der skal vi nok lige passe på, hvordan vi kører. Hvis I forsvinder på et eller andet tidspunkt, så er det bare fordi, at jeg lige kom til at bremse eller køre over et eller andet, eller noget, så I mistede grebet. Det var faktisk lidt sygt, det der. Og den står oppe i ruden også, eller hvad? Ja, den gør så. Okay, jeg syrer nu. Men så falder I ingen steder, jo. Fedt, nej. Men så kan jeg bare høre sådan en Det ved jeg ikke, om jeg bliver stor fan af det der. Og jeg ved ikke, hvordan den har det med det. Om det er godt for gimbalen at blive provokeret sådan. Det tænker jeg ikke der. Åh, gav den lige et like, eller hvad sker der? Det ved jeg sgu ikke. Sådan, der var Brian. Åh, der er en ordentlig message til sådan en bitte fyr der. Er det bujerøv, det er bujerøv, det er bujerøv, det er jeg sikker på. Sikker på, at jeg må bo i røv. Nå, jeg vil bare lige sige, at jeg er på vej ud for at hente mine pensionister, og jeg vil bare konstatere, at solen den er gået sin vej. Og jeg har fået noget at spise, jeg er færdig med at redigere det, jeg har lavet indtil nu. Jeg nåede det også kun lige. Yberfyrsten har for anden dag i streg glemt at lægge pause ind. Jeg ved ikke, om han gør det med vilje, eller om det er, fordi han ikke gider mere, eller om han har valgt at finde på noget andet at lave. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår, og jeg er lidt frustreret over det, jeg er lidt irriteret over det. Men jeg siger det ikke til ham, fordi han har rigeligt i sit eget farvand. Altså, han har rigeligt selv at se til. Så jeg tænker ikke, at dette lille Brian-problem-fænomen er en stor ting, som man behøves at bebyrde ham med. Ja, det tænker jeg sgu ikke. Det tænker jeg ikke. Man. Så det lader vi lige være med. Vi ses senere, når pensionisterne læser af, og jeg har fået en ny besked om, hvad fanden jeg egentlig skal. For jeg ved det ikke, og nu vil jeg kunne hjemme høre noget musik. Vi ses senere! Så har jeg fået afleveret mine kære pensionister. Og vi er i den situation, at vi har fået et sæde, og der er en egenbetaling på 91 kroner. Og vi skal have fundet den her person her, og det gør vi selvfølgelig bare ved at trykke ind på kortet. Der er en halv time til, vi skal samle op, men jeg tror, det tager en halv time om at køre over. Når du nu kommer ind i en chikane, ikke altså? Jeg har lige haft en episode, eller en situation, eller hvad fanden man skal kalde det, ikke? Jeg har lige haft sådan en situation, hvor et par i en bil troede, at de havde første ret, og var meget, meget store og pustende, og sad og skældte ud, inden de overhovedet var halvt igennem chikanen, og han stak en lange mand og alt sådan noget der. Og så sidder jeg bare og tænker, hvad fanden er der galt med jer mennesker? Kan I ikke læse skiltene? Hvis du ikke kan nå helt igennem chikanen, før jeg er henne, før jeg er fremme, så må du ikke køre ind, for så er du til gene for den person, der faktisk har første ret. Og når du nu kommer til en chikane, hvor den første, altså det tre piller, det er ude i Terndrup, så du kommer her, ikke? Så skal du holde tilbage for dem, der kommer herindfra. Hvis du har to heller i din side. Hvis du har en helle, så har du første ret. For så er det en chikane, du skal rundt om, mens de skal rundt om to. Plus at kommer du for tæt på, så skal de nærmest gennem tre. Sådan nogle mennesker der, ikke også? Jeg har taget bilkørekort, almindeligt kørekort, ikke også? Det skal du have. Og så skal du have et buskørekort. Du skal have bilkørekort for at kan få buskørekort. Så vil sige, så i princippet har jeg taget kørekort to gange, jeg har læst reglerne igennem to gange, og inklusiv mere. Så forstår jeg bare ikke, at andre folk et eller andet sted kan sidde og piske en stemning op, hvis de ikke har styr på deres regler. Det forstår jeg ikke. Så bliver jeg sgu irriteret. Jeg synes, det er dumt, det er dusk, og de er træls, og de skal bare bare flippe deres bil. Og det var sådan en lille et eller andet. Og det lignede faktisk for at være ondskabsfuld, for at være sådan rigtig nederen dragt, ikke også? Så lignede det to sociale, hedder det, sociale udskud. To sociale bumser. Hvad kalder man det? Altså, nogen der er højst sandsynlige. Uden at ramme nogen, eller uden at skyde efter nogen, eller noget som helst overhovedet. Men nogen, der enten er på førtidspension, eller nogen, der går derhjemme og på pissen, og egentlig ikke rigtig har et arbejde. Det lignede de. Jeg ved ikke, om det er tilfældet. Jeg var fuldstændig ligeglad. Men det var bare lige, jeg skulle bare lige af med det der. Og undskyld, hvis jeg ramte nogen. Det er bare ærgerligt. Altså, det er jeg sgu ked af. Men sådan nogle mennesker, der bliver jeg bare frustreret over og irriteret over, fordi at de et eller andet sted ikke har styr på deres shit. Og så sidder de samtidig og puster sig op og provokerer og stikker lange mand og alt muligt. Så sidder jeg bare og tænker, tager jeg dig sammen, lad os regler.
Og lige for en ekstra ting, for dig som privatperson, hvis du har et kørekort, eller ja, hvis du har et kørekort i det hele taget, så er det din opgave at læse op på reglerne, så du er informeret. Så hvis der er kommet nye regler, for eksempel trailerreglerne, dengang det lige kom, regler om, hvordan der vil ledes med sikkerhedsseler og bespændinger og alt muligt, alt hvad du kan forestille dig. For eksempel, hvis du er ude og køre med trailer, så skal du have dab-a-dab med, og du skal have spændt tingene ordentligt fast, og hvis du ikke har det, så vil du faktisk få en alvorlig bøde. Altså, der er så mange ting et eller andet sted, så der skal man sgu bare have læst op på reglerne, det bliver man nødt til. Der er også meget, frøken, ja, eller var der en mand, det ved jeg faktisk ikke. Jeg vil køre ud og hente den her kunde, så ses vi senere. Masser af plads. Bare give den gas, og det gjorde hun også. Ja, der er dem, der kender dig længden på deres bil, og her har vi med en C1 at gøre. Den kender du tydeligvis ikke længden på. Eller så er hun bare meget nervøs, og jeg ved det sgu ikke. Jeg ved ikke, hvad det gik ud på, men jeg er meget forvirret. Jeg fik kørt min kunde, og fik hende sat af nede hos dyrlægen i Skørping. Fik en masse historie om, hvordan hun var ledes med hendes kat, der var syg og dårlig, og hvordan hun var ledes med hendes... Hun havde en kæreste på et tidspunkt, hvor de kørte galt ud omkring Rockwool. Der fik jeg alt i detaljer, altså glasskår imellem tænderne og lak op under tandkødet og tand op i næseskaftet, som var brækket, og ansigtet krakaleret. Hold da. Så nu sidder jeg oppe på skolen og venter på mine skolebørn. Og der har jeg alligevel noget tid til, at jeg skal ses med dem. Klokken den er 14:18, og de kommer først ud klokken 15. Så der er sgu noget tid til det. Og jeg skal kun have 3 drenge med retur. Så det var det. Og så er der ikke mere at komme efter det. Så er der weekend. Det bliver godt. Lad os fejre det med en bajer. Det er ikke gas. Der er ikke bajer, for helvede. Skal der narko til næsten? Det drikker vi. Nej, det kan man ikke drikke. Og så lader vi bare være. Jeg bare ønsker jer en god weekend. Håber, I har haft en god weekend. Jeg vil have en god weekend. Vi ses igen næste uge. Og det bliver så tirsdag for jeres vedkommende. Og mandag for mit vedkommende. Jamen, det er værre noget med at være en dag bagefter. Det er noget lort. Jeg skal huske det. Sådan, jeg skal huske at ønske god weekend. Fordi ellers giver det ingen mening. Der begynder at blive varmt derinde. Jeg gider ikke mere. Vi ses. Så er det weekend for mig. Stummi, stummine, gusti, busti, fusti, busti, fusti. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Der er begyndt at blæse. Det er faktisk ret nederen. Jeg er gået fra 5, der kørte med pensionisterne, til 7. Og vi er på vej hjem af. Det er bedre, end hvad jeg regnede med, men jeg havde faktisk håbet på, at jeg vil ramme den 5'er der på vejen hjem. Fordi der har blæst så lidt i dag, som der er. Vi er 225 km inde, så den 7 der, den får jeg ikke lavet om på, det er jeg sikker på. Det går nok også. 45 km i timen, det er vores gennemsnitshastighed. Og 4 timer og 57, så den ender nok på 5 minutter, når jeg er hjemme. Eller 5 timer, når jeg er hjemme, hedder det. Jeg vil hjem og snakke lidt med Rune over foten, og så lige høre Rune, hvad planen skal være for weekenden, og hvordan det ledes. Han har sendt en adresse. Men vi skal lige snakke en tid og stede og sådan noget. Og så er det bare hjem og redigere, og så er det weekend, og så skal jeg bare slappe af og tage en chill pill med Kirsten, tror jeg. Ja. Og så spiser jeg bare Kirsten. Så er der hotdog! Yeah! Nå, jeg skal også handle den. Neon! Det gad jeg så bare overhovedet ikke, men det skal jeg. Nå, sådan kan det gå. Jeg siger tusind tak, fordi du kiggede ind på min vlog, på min video, på min kanal. Tusind tak til dig, som gider at gøre alt det der, vi andre vi nu beder, eller alle de der YouTuber nu beder om, sådan noget som at give den en tommelfinger. Hvis du ikke har abonneret til kanalen, så abonner til kanalen på forhånd. Hvis du ikke har smidt en kommentar, så smid en kommentar. Hvis du ikke har... Det ved jeg ikke. Det var sådan. Det var min abu. Hvis du ikke har... Hvad er der mere kan egentlig? Tryk på klokken. Tryk på klokken, så får du at vide, når jeg lægger en video op. Og hvis ikke, så er det også okay. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Hold den flyvende, til vi ses næste gang. Moin så længe.